Det er tidlig morgen. Eleverne på Tirstrup Idrætsefterskole er på vej på tur. På vej til de østjyske mesterskaber i håndbold for efterskoler. For det er nemlig en del af at gå på håndboldlinjen og Tirstrup Idrætsefterskole. Og efter et koncentreret taktikmøde og en grundig opvarmning, var det tid til at give gas på banen. Det er hyggeligt. Det bringer folk tættere sammen. Det er meget sjovt og spændende, og man møder mange forskellige hold. Det er sindssygt fedt, for vi kommer sammen på andre måder og snakker med andre folk. Og der er også nogle andre linjer, der kommer over for at hætte med, og det er skide hyggeligt. Der er jo super fed stemning, fordi der er så mange efterskoler, men man bliver jo også lidt nervøs, fordi der er så mange, der kigger på en. Men at deltage i mesterskaber og spille kampe mod andre skoler, er dog langt fra det eneste, de laver på håndboldlinjen. For der bliver også arbejdet hårdt i hallen hjemme i Tirstrup. Og uanset om det er ude til kamp eller hjemme til træning, så er holdningerne til håndboldlinjen ganske klare. Vi elsker jo alle sammen at spille håndbold, så er det fedt, at vi bruger så meget tid på det også. Man kan sige, at man får et dobbelt sammenhold på en måde, fordi at selvom du går i skole med dem, går time med dem, du går sammen med dem efter skole, og også du bor på værelse med nogle af dem, og så samtidig med, at man er herovre og træner sammen med dem. Det gør altså til en super fed oplevelse. Det er meget hyggeligt. Altså, håndbolddrengene, de har et rigtig godt sammenhold, og træningerne, de er pissefede. Jeg kan godt lide håndbold. Jeg spiller jo håndbold selv også godt derhjemme, så det er jo rigtig fedt at prøve på nogle andre måder, nogle andre systemer, og jeg er nogle nye mennesker at kende og spille med dem. Så det er sindssygt fedt. Det er meget godt sammenhold, fordi vi også bor sammen og kender hinanden så godt. Men det er jo fedt, for man får et helt andet sammenhold og fællesskab, end man gør derhjemme. Der spiller man jo bare håndbold, og så tager man hjem. Her der går man sammen hjem og spiser sammen og har det rigtig sjovt sammen. Det er fedt at komme ud og røre sig, i stedet for at det bare er sådan 2 gange, hvor det bare er hyggeligt derhjemme. Så er det mere seriøst derude.